Palmiye Beach Hotel er et dejligt strandhotel i rolige omgivelser, som er velegnet til alle, der ønsker at bo på stranden. Hotellet ligger tæt på Alanya Centrum, hvortil man nemt kan gå af den skønne strandpromenade. På hotellet er der enkelte faciliteter, såsom et mindre poolområde. Man bor på gode dobbeltværelser med havudsigt, aircondition og balkon. Palmiye Beach Hotel er et godt strandhotel i rolige omgivelser, tæt på indkøb og centrum af Alanya.